KS-gruppen. Vi skaber mobilitet. Vi har hjul til alle formål. 20.000 forskellige typer af industri- og apparathjul, som kan klare fra 15 kilo og op til 20 tons. Desuden har vi et bredt udvalg af intern transportmateriel, samt ergonomiske arbejdsstole og aflastningsmåtter. Vores fornemmeste opgave er at løse vores kunders udfordringer via den bedste løsning. Se mulighederne og bestil vores katalog på ks-gruppen.dk eller ring 98 15 15 11 og lad os få en snak om, hvordan vi kan hjælpe din virksomhed.